morfar og cigaretten. Det foregik 1968 på Bornholm. Drengene besluttede for at stjæle en joint hver for sin lærer, en efter en. Da de havde stjålet den, besluttede de sig for at tænde den og ryge den. Og efter det trampede de om på den, så den gik død. Lavet af David, Nikolaj og William.